Hej og velkommen til den her video. Jeg vil vise i den her video, hvordan man laver et onboarding flow, hvor når man udfylder en formular, så uploades der både en drevmappe og en Canva-mappe, og der laves en skabelon af Google Docs, f.eks. ens noter til det firma, og en Google Slide-præsentation, og de tilføjes til Airtable, og der laves et par undermapper. Det kan godt være, at det ikke er det hele, man skal bruge. Jeg har bare tilføjet et par ting for at bedst muligt lave det. Til at aktivere formularen, der har jeg lavet det i Filler Forms, og alt hvad der vises i videoen, det kan downloades i linken under, hvor man kan downloade det her flow, og hvad der ellers vises her i videoen. Kort sagt, så er det lavet sådan, at når man udfylder formularen her med navn på firma, logo, mail, og når man skal trykke ja til, så køres det her flow. Hvis vi bare lige prøver at køre det, og så viser jeg opsætningen efter. Så her der skriver vi bare måske Syntox YouTube, bare lige som navn på firma, og så uploader vi det her logo, og så smider vi bare den her mail ind og trykker ja. Så det der egentlig sker, det er, at den lytter efter, at når der kommer et nyt svar, og så downloader den filen, eller altså logoet, og så laves der en Canva-mappe, og det billede det uploads til Canva, så man kan bruge det hurtigt, så man ikke skal til selv at gøre det. Så laves der en mappe herinde i drev, den laves så her. Det kunne fx være under ens kundemappe. Så går den op og laver 2 undermapper. Så hvis man går ind her, så kan man se her, at der er lavet 2 undermapper. Og så går den ned og laver en skabelon af Google Docs, som der vises, og et Google Slide og et Airtable record, og der sendes en mail, fordi vi trykkede ja. Og man kan se det, som den docs, der laves en kopi af, det er sådan en intern noter her, hvor logoet så uploades, og så er det der, og så en kunderapport præsentation. Det er bare en eller anden skabelon, men så kan man se her, at der er sat navnet ind, og man kan også sætte andre ting ind. Så hvis vi prøver at vise, hvordan det er sat op herinde i make.com, til at starte med, så bruges fillout form watch new responses til ligesom at få svaret ind. Så kommer de ind, som det skal være, det virker direkte. Derefter så har vi brugt den her http get a file, hvor linket her, det sættes ind. Det næste, der sættes ind, det er et Canva create a folder, hvor man vælger, hvilken mappe den skal laves under. Altså hvis man nu har en hovedmappe herinde i Canva, hvis man har en hovedmappe, det skal laves under. Derudover så sættes så navnet ind her i, hvad mappen skal hedde. Det næste, det er Canva upload en image, hvor man bare kalder det logoet. Hvis man kan se, hvis man går ind i Canva, så kan man se, at logoet det er kommet ind her. Og så i tags, der tagger man det med navnet, sådan at når man så er inde i Canva, så kan man så søge efter navnet. Og der skal man vælge den fil, som vi downloadede her i starten. Det næste, der så gøres, det er, at der oprettes en drevmappe. Der sætter vi egentlig bare ind under hvilken hovedmappe, så hvis man ser herinde i drev, så har jeg lavet den der hedder YT-demo, hvor de så smides ind i, hvor man har sin kundemappe. Og så vælges der navnet her, hvor man her sætter den her ind hernede, hvad er navn på firmaet, så man trykker egentlig bare her, og trykker et navn, og så kalder man det mappe, ellers noget af den stil, og vælger her, hvor den skal ryge ind. Derudover så har jeg bare lavet, hvor den kører op her. Det kunne i teorien godt, det her det kunne godt skippes, og man kunne godt bare have det, at det går 1 og 1 og 1. Det der laves heroppe, det er et par undermapper, hvor man vælger den her som lokation, altså den man har lavet hernede, så man her indsætter det ID, som der laves hernede, folder ID, og så kalder man det her, hvilket navn undermappen den skal være. Så hvis man nu vil have flere undermapper, så kunne man gøre sådan her, drev create a folder, og så vil man igen hernede, og så skal man lige her trykke på folder ID fra, skal vi se, vi skal have den her nede fra main folder, hvis man vil have den i samme undermap, så der kommer 3 undermapper. Hvis man vil lave en undermap til en af dem her, så skulle man tage ID'et herfra, og så kalder man den her, det ens undermap nu skal hedde. Derudover så efter så går den ned her ved Google Docs og laver et kopi af den her template, som man har her. Hvis vi lige finder den igen, skabeloner,
den her, som ser sådan her ud. Her der erstattes alle de her navne så med det ens firma hedder, som hvis vi lige går ind i make.com, så kan man se her, at her der finder man egentlig bare, hvor skabelonen er, og så hvis man har sat det her ordentligt op, så vil den automatisk komme med de her altså navn, hvor man kan her sætte navnet ind, som der kommer helt i starten her. Hvis det her navn ikke kommer frem, så er det fordi man har valgt et eller andet forkert. Det kommer rimelig automatisk op. Og det samme her, der kan man sætte det link til billedet, som der skal uploades. Så hvis vi bare lige her, der kan man så sætte billedet ind. Og så kalde titlen, det er selve det, som den skal hedde. Så man kan se for eksempel den her, den hedder Kundenoter Syntax YouTube. Og så hvor den skal placeres inde. Og igen, der tager vi fra den, der hedder main folder af. Det næste, vi gør, det er egentlig den, der hedder Google Slide. Create a presentation from a template, som fungerer på mange måder på samme måde. Der har man igen en skabelon her, hvor man har de her curly brackets her, som man så kan lave ud fra sin skabelon, som man kan se, hvis vi går ind i den her. Og så kan man se hernede i company name. Til at starte med, der har man her i titel, i kunderapport, givet den et navn. Og det her, det er nogenlunde, det skal man ikke røre så meget ved. Udover at man skal sætte lokationen, om det skal være i ens drev, eller om det er en delmappe, for at man kan finde den. Og så her i præsentations-ID, så kan man så søge efter dem. Altså hvis man, nu er jeg så her, men hvis man nu var her ved starten, så spørger den så om undermap, YT-demo, og så vælger man indtil man rammer den rigtige mappe. Og så sætter vi navnet herhen, og igen vælger, hvor den skal være. Derudover så laver vi en Airtable record, hvor vi egentlig bare udfylder de ting, som vi har gjort i løbet af vores flow. Man kan se, at vores Airtable tabel, den ser sådan her ud. Den har egentlig bare company navn, e-mail og logo og drev ID og Canva ID, som er fra man uploadede Canva her, for man gemmer mappen, hvis man nu skal bruge det senere hen, eller mappen fra drev. Så der har vi sat navn ind for firmaet, mail og så logo og drevmap ID'et og Canva ID'et. Og så det sidste der gøres, det er hvis man trykkede ja, man kan se hernede, hvis man trykkede skal personen invitere sig lige med ja i filter her, så går den op og laver og deler mappen med den e-mail man indsat. Så det er egentlig et rimelig simpelt onboarding flow. Det er ikke lige gået for meget dybden med hver eneste step, men hvis man har brug for hjælp, eller hvis man nu bruger noget andet som Notion, eller noget, hvor der skal uploades noget, så bare send en kommentar, og så laver jeg en video til, hvordan man fikser det. Der er link i beskrivelsen til at downloade hele det flow her, hvor der også er en guide, step by step guide til, hvordan man sætter det op, og også til formularen her, som man kan downloade.